I den her video, der har jeg valgt at bruge det her smukke vintervejr, som jeg er omgivet af, til at lave en lidt anderledes vintertest af den her MG4. Blandt andet så har jeg tænkt mig at teste en myte, som der florerer lidt omkring baghjulstrukne elbiler og glatte veje. Udover det, så kører jeg også bilen til Odense og tilbage igen i vintervejr, og så laver jeg naturligvis en ladetest af den her bil, som decideret har forbløffet mig. Og når jeg så blev MG4'en jo næsten årets bil 2023. Den titel blev, som du måske er bekendt med, indtaget af ID Boss, men kun 1 point efter, der endte MG4'en, og det er mig bekendt aldrig nogensinde sket før. Og om den er fortjent næsten at blive årets bil, det er jo trods alt en kinesisk budgetbil, genoplivet af et mærke, som oprindeligt var kendt for at lave opnåelige, åbne britiske sportsvogne. Det har jeg tænkt mig at dykke ned i den her video. MG4 er på papiret bang for the buck. En bil som den her kan du købe for bare 285.000 kroner. Og så er du ovenikøbet købt den topudstyrede luxury udgave. Den her bil den har et tilvalg på farven, den her tofarvede lakering med fizzy orange og det sorte tag. Jeg tror faktisk bare, at jeg havde taget den farve, du får gratis med, så er den hvid. Og udover det, så kan du tilvælge noget tofarvet gråt interiør. Men alt i alt, så kan du nok allerhøjst sætte ekstra udstyr på den her bil for 10.000 kroner, og så kan du så købe et anhængertræk ud over det. Men du kan holde dig i en bil som den her under 300.000 kroner, og det gør den i sig selv ret interessant, for det er der ikke ret mange konkurrenter, der kan. Og så er den faktisk netop udkommet i en Nordic Edition, som overhovedet ikke har noget Nordic over sig. Den har nemlig et lidt mindre batteri, den lader kun på én fase, og så er den heller ikke nogen varmepumpe. Så jeg tænker nærmere, at de skulle have givet den navnet sådan Hawaii Edition, der kan den nok bedre bruges. Så hvis du kan finde de 35.000 kroner ekstra til den her bil, altså de 285.000 i stedet for 250.000 for Nordic Edition, så vil jeg på det varmeste anbefale at gøre det. Det er en langt bedre bil, i hvert fald på papiret. Og så er MG4'en den første MG, der er bygget på MG's dedikerede elbilplatform. Den platform, der hedder MSP, og det står for Modular Scalable Platform, altså modulopbygget skalerbar platform. Fuldstændig som alle konkurrenterne, batteri liggende i bunden, og så kan den forlænges og gøres bredere i det omfang, der er behov for det. Rent teknisk, så er bilen udstyret, den her luxury udgave, den er udstyret med et 64 kWh batteri ifølge MG's hjemmeside. Ifølge EV Database, der er det så 64 kWh brutto og 61,7 kWh netto. Batteriet det er som det du gerne vil have. Det er tempereret via kølervæske, det vil sige at bilen både kan varme batteriet om vinteren, og så kan den køle batteriet, hvis det bliver for varmt om sommeren. Forbruget er opgivet til at være 166 watt-timer per kilometer. Det giver en VLTP rækkevidde på omtrent 435 km. Nu er det jo vinter, og hvordan det rækker her i vintervejret, det er noget af det, jeg dykker ned i senere i videoen. Ellers noget mere teknik. Bilen her er udstyret med en effektiv permanent magnetmotor på baghjulene. Ja, ligesom mange andre biler, 150 kW, det svarer til 204 hestekræfter. Den her, den yder så 250 Nm. Det giver den en respektabel acceleration fra 0 til 100 opgivet på MG's hjemmeside på 7,9 sekunder. Og når ja, så har bilen her, den har jo som nævnt varmepumpe. Det er det, den der Nordic Edition ikke har. Herude foran, så er der faktisk også noget sådan lidt varmerelateret. Det er nemlig sådan, at hvis man sådan lige sætter sig ned på hug her foran MG'en, så vil du se, at her der er der lukket. Der er sådan nogle lameller, som faktisk kan åbne sig. Fordelen ved det er, at lamellerne de er lukket under fuldstændig normal kørsel. Det giver en bedre aerodynamik, det giver også mindre støj i kabinen. Og når der nu ligger en motor ude bagved og ikke noget firehjulstræk eller noget, så kan man jo så forvente, at bilen her var udstyret med en frunk. Men nej, det er den så ikke. Den her luxury line, den lader også ganske fornuftigt faktisk. AC-ladning, det foregår på 3 faser via et type 2-stik, og det er altså med 11 kW. Og det er jo så her, du nøjes med enfaset 6 kW opladning på Nordic Edition. Og trækker du proppen her til CCS-muligheden, jamen så skulle den ifølge MG kunne lade med op til 135 kW, og det skulle give en 10-80 eller 5-80. Faktisk kan MG ikke sådan helt selv blive enig med sig selv over, om det er 5 eller 10-80. Men i hvert fald, så siger de 35 minutter. Det er i hvert fald noget, jeg tester lidt senere i videoen, og jeg må sige, jeg blev
forbløffet over resultatet. Det kan du godt glæde dig til. Og mens jeg står her ved ladestikket, så vil jeg også gerne lige fortælle om, at MG4'en den understøtter den teknologi, der hedder V2L. Og det er sådan den mest basale udgave af den teknologi, hvor man kan trække strøm ud af batteriet og bruge det igen. Du har måske hørt det i min ID Boss-video, der er jeg inde omkring, at Folkevogn i løbet af 23 vil lancere en teknologi, hvor bilen faktisk kan hælde strøm tilbage på elnettet. Det er ikke det, du har med at gøre her. Her der kan du bare trække op til 2200 watt, og det er alligevel en hel del, ud af bilen igen. Og der skulle så være sådan et stik med, som jeg dog ikke har kunnet finde, så jeg tror ikke, MG Danmark har fået det givet mig med. Men det står der i hvert fald på hjemmesiden, at den understøtter altså op til 2200 watt, og det er altså alligevel forholdsvis meget strøm, og som campist eller noget, så kan det være meget fedt. Til gengæld, så det der med campist, kan vi lige sætte et kryds ved, det vender vi tilbage til lige med lidt. Og så er der en anden ting. MG4 bryster sig af at have en vægtfordeling mellem akslerne på 50-50. Og med baghjulstræk, så er vi jo faktisk ude i nogle ret klassiske BMW-dyder. Noget andet, der er knap så klassiske BMW-dyder, det er bilens udseende. Det kan man mene om, hvad man vil. Jeg plejer ikke at udtale mig ret meget om design. Og her bagfra, der er det første, jeg bemærker i hvert fald, det er den her lidt spøjse løsning med den her splittede hækspoiler. Og så også det her lille, bitte, søde bremselys, der sidder herinde i midten. Min kone synes, at det her det er forfærdeligt grimt. Jeg synes egentlig, det er en meget cool løsning, men fra sådan en lidt skrå vinkel, så kan det faktisk godt komme til at se sådan disharmonisk ud og skævt ud. Men igen, jeg er ikke den store design-guru, så det skal jeg ikke udtale mig ret meget om. Jeg var lidt inde på, at du måske kunne bruge de her 2200 watt, du kunne trække ud af batteriet igen, hvis du er campist. Det bliver med en meget, meget lille campingvogn. Eller det tror jeg faktisk lidt ikke, du kan. Bilen her, hvis du udstyrer den med et anhængertræk, koster 12.500 på MG's hjemmeside, så kan den trække 500 kilo. Og det er jo, kan man sige, i den lille ende. Til gengæld så er det 500 kilo både med og uden bremser. Ellers så er der bagklappen her. Den er manuel, så ikke noget motoriseret her, og det synes jeg faktisk er befriende på en billig bil. Altså det er nogle gange, så åbner de så langsomt, så det næsten kan være irriterende. Jeg har jo mine 2 brikkasser, jeg altid kører rundt med. De kan stå her. Og hvis man åbner her, så er der faktisk lige præcis plads til ladekablet. Jeg havde selvfølgelig foretrukket, at man kunne have sådan en plastikbakke ude foran, lidt frunk-agtigt til et møgbeskidt ladekabel. Men du kan smide det her under bunden, og det er jo en okay løsning, når nu ikke det kan være anderledes. Inde i kabinen i en MG4, jamen så er det første, jeg bemærker i hvert fald, mørk himmel. Hey, hvem kan ikke godt lide en mørk himmel? Jeg er vild med det i hvert fald. Og noget andet, prøv lige at høre her. Lyden, når du lukker døren i en MG4, er mere end bare acceptabel. Altså det er ligesom om kineserne, de er ved at have styr på det. Jeg oplevede det også, da jeg kørte iWays U5 for eksempel. Det er næsten premium lyd, når du lukker døren. Det er super, super fedt. Og så er der de her 2 skærme. Lige foran dig, der har du en forholdsvis let aflæselig skærm, giver dig din hastighed selvfølgelig. Du kan også se, hvor meget rekuperation du kører med. Og så har du både state of charge procent og estimeret kilometer ved siden af hinanden. Alt er godt. Skærmen herovre ved siden af. Knap så godt. Den er en labyrint at finde ud af. Den er ikke særlig responsiv. Du har med kabel både Apple CarPlay og Android Auto, men ellers ikke noget specielt. Der er noget voice command. Jeg har lidt svært ved at enes med den, og den forstår ikke ret meget af det, jeg siger. Og så er der navigationsanlægget, som ikke giver dig en estimeret state of charge på langtur, og heller ikke giver dig muligheden for, at bilen automatisk planlægger din opvarmning af batteriet, så batteriet har den rigtige temperatur, når du lader. Men det skal jeg nok lige vende tilbage til. Udover det, så er kvalitetsindtrykket i kabinen faktisk rigtig godt. Du har trådløs opladning til din mobiltelefon. Der er plads til at aflægge dine ting osv. OK kvalitetsfornemmelse. Der er lige de her knapper under skærmen her, som virker sådan decideret billige. Men ellers, og så en anden ting. Ikke noget fis med motoriserede luftdyser, ligesom i Marvel Air for eksempel. Det her, det er manuelt, no nonsense, og det fungerer. Tusind tak. Noget andet, der ikke fungerer særlig godt, det er varmeapparatet, altså klimaanlægget i bilen i det hele taget. Jeg er altså endt med, og for det første så er det svært at tilgå, man skal trykke på det her lille der, sådan der. Og jeg er altså endt med at køre med 24 grader i kabinen, for bare at have en temperatur, jeg synes, der er til at holde ud. Til gengæld ret varm, sædevarm, det er super, super fint. Men jeg synes generelt, der mangler nogle fysiske knapper. Det kunne jeg altså godt drømme om noget mere. Til gengæld, så er der en magisk
knap også. Jeg var lidt inde på det omkring, da jeg snakkede opvarmning af batteriet på langtur og så videre. Det kan den jo ikke automatisk, men når man går ind her, jeg oplevede det også i Marvel R, da jeg kørte den, så hvis man går ind her i batteristyring og ind i Energy Consumption, så er der lige pludselig den her lille skyder, man kan tænde for, der hedder Intelligent Battery Heating. Og det er faktisk helt manuelt. Når du aktiverer den her knap, så er der en lille, nærmest en elkoger, der begynder at varme kølervæsken i batteriet. En lille pumpe, den begynder at cirkulere kølervæsken rundt ved batteriet. Og det gør altså, at den tempererer batteriet, så den lader helt optimalt, når du kommer frem til en DC-lader. Det er selvfølgelig manuelt, og det vil sige, at du skal selv lære din bil at kende, hvornår skal du aktivere den her funktion. Og der vil helt sikkert være forskel på sommer og vinter, men også om du kører motorvej eller om du kører landevej osv. Bag MG4'en, der befinder du dig egentlig OK. Der er plads til at få fødderne ind under forstolen. Der er sådan en lille kardantunnel. Hvad de er kommet i der, det ved jeg faktisk ikke. USB, et enkelt stik herom til ungerne. Der er lommer til mobiltelefoner og lidt mere til Anders Sandblad og så videre, hvad man kunne finde på. Selvfølgelig også lyd bag i. Anlægget lyder ikke fuldstændig fantastisk. Forsædet her er indstillet til mig, men alt i alt, det er ganske okay i en bil i den her prisklasse. Der er ikke noget at klage over i hvert fald. Bag rattet i MG4, så vil jeg jo gerne kunne fortælle om, hvordan den her 50-50 vægtfordeling og baghjulstrækket fungerer. Men hvis du kigger på, hvad det er for nogle veje, jeg har at køre på for tiden, så er det ikke rigtig noget, jeg har haft mulighed for at prøve af. Altså, det jeg kan mærke, det er, at den er rigtig fint affjedret. Det er jo sådan med elbiler, de giver dig ikke helt det samme, altså også fordi der mangler noget lyd og så videre i forhold til en bil med en forbrændingsmotor, men den er responsiv. Altså, nu er det så glat, så hvis jeg trykker på speederen, så lyser den bare i ESP'en. Selv med speederen i bund, jeg drejer lidt på rattet, jamen altså, du kan godt mærke, bagenden, den fishtailer en lille smule, men det er ikke sådan, at den bliver ustyrlig og farlig. Altså de her elmotorer, de kan styre moment og effekt så præcist og så mange gange i sekundet i forhold til en forbrændingsmotor, at det her, du spekulerer ikke over, at du kører med baghjulstræk i snevejr. Noget andet, jeg godt kunne tænke mig at prøve, og det er faktisk et emne, jeg har set vendt i flere elbilgrupper, både i Danmark og i udlandet. Det er det der med, at mange elbiler er jo baghjulstrukne. Og i vintervejr, som jeg kører i dag, mucho glatte veje, jamen så vil den jo også rekuperere på baghjulene. Det vil sige, når du slipper speederen, så for at opsamle noget energi igen, så laver den modstand på baghjulene. Og hvordan opfører den sig i glat vejr? Det har jeg tænkt mig at finde ud af nu. Så nu sætter jeg faktisk farten lidt op til omkring 60 km i timen. Kører lige ud af den her meget, meget glatte vej. Og så slipper jeg speederen nu. 3, 2, 1. Og jeg slipper. Drejer også lidt på rattet. Lidt meget. Prøver at provokere den lidt. Og jeg kan faktisk se, at den skruer op og ned for mængden af rekuperation. Men bilen bliver på intet tidspunkt sådan uforudsigelig. Og det er faktisk den oplevelse. Nu har jeg kørt elbil i sådan et lille 1,5 års tid. Og det er den oplevelse, jeg har haft. De baghjulstrukne, de bliver ikke uforudsigelige. De bliver ikke farlige i snevejr. Og det gør en MG4 altså heller ikke. Noget andet, jeg gerne vil tale lidt om, og som jeg ikke rigtig kan teste i det vejr i dag, det er assistenssystemerne. Jeg har helt klart kørt med bedre systemer. Det jeg har oplevet, det er, at den her autostyrings lane assist, som holder dig inden for stregerne osv., den kan godt blive meget nervøs, hvis den ikke lige pludselig kan finde ud af, hvad den vil. Og det har også været, hvis der har ligget lidt sne ude den ene side af motorvejen for eksempel, der har været skrabt til side, hvor den ikke helt har kunne se stregerne, så lige så kan den godt trække lidt i rattet. Og det, jeg vil faktisk sige, for en uprøvet bilist, så kan det måske endda oven i købet være farligt. Så jeg vil slå det fra. Den adaptive fartpilot oplevede jeg også fungerer relativt dårligt. En del, phantom braking, særligt på motorvejen og så videre, når du skal overhale en lastbil og så videre. Så assistentsystemerne, jamen altså det er jo nu om dagen sådan, at det kan være, at det bliver bedre med en opdatering. Men som det er lige nu, så er det ikke noget særligt. Og jeg var faktisk på en lang tur i går, hvor jeg skulle til et møde i Odense, og der vil jeg godt lige tage dig med på turen. Ganske kort, bare for at vise dig, hvordan den klarede det sådan rent forbrugsmæssigt. Jeg skal til et møde i dag. Det skal jeg i Odense. Og den tur, den tager jeg selvfølgelig i MG'en. Og jeg har tænkt mig at køre hjemmefra så tidligt, så jeg, mens jeg har varme i batteriet, kan køre på ladestationen ved Odense.
at fylde på, så jeg har strøm til at komme hjem, så jeg ikke skal starte med at lade på et koldt batteri. Den newbie-fejl har jeg lavet i hvert fald. Så er jeg kommet til Odense. Jeg har kørt imellem minus 1 og minus 3 grader hele vejen. Jeg er kommet frem til et par ting om bilen. Det kommer vi ind på lige om lidt. Nu skal jeg lige stikket på. Jeg har varmet batteriet siden Lillebælt. Jeg sætter mig lige ind i bilen, for her kan jeg da have varme på. Og det er en forholdsvis kold dag i dag. Temperatur mellem omkring minus 2 lige nu i Odense, hvor jeg er. Jeg har kørt det jeg måtte, men det korte og lange var, at jeg kom frem med 35% state of charge, og jeg startede ud med 92, og det giver mig så et forbrug på 57%, hvis jeg ikke regner helt galt. Og det betyder, at så nu har jeg lige siddet og kigget lidt på mit forbrug her. Jeg har haft en svag modvind, ikke særlig blæsende i dag, men der har været noget modvind hele vejen. Og der har mit forbrug ligget lige omkring de her 25 kWh per 100 km. Jeg har jo godt 61 kWh til min rådighed, så det giver mig en rækkevidde på et stykke over 200 km. På en tur som den her, hvor jeg bare kører motorvej. Det er altså i modvind, så jeg forventer lidt bedre tal på vejen hjem. Men bilen lader rigtig hæderligt. Jeg satte batterivarmeren i gang lige omkring Lillebælt, så den er jo kørt i en 20-25 minutter. Og det passede meget godt, men om der overhovedet var behov for den batterivarmer, det skal jeg ikke kunne sige, fordi jeres motorvejskørsel varmer jo helt naturligt også batteriet. Men den lader rigtig, rigtig flot, lige omkring 50% stadigvæk med omkring 120 kW. Men nu har du været med på langtur til Odense, så synes jeg også, at du skal komme med ud og lynlade den her bil, for der blev jeg altså det, jeg vil kalde decideret forbløffet, da jeg prøvede det i aftes. Så er jeg fremme ved Esbjerg Lufthavn. Det her, jeg plejer at lynlade bilerne. Jeg er fremme med 8% state of charge. Jeg har kørt batterivarmer hele turen herned. Og det er aften, så jeg er sikker på at have en lader for mig selv. Under 26 minutter fra 10 til 80% med MG4. Det er altså bare godkendt, og kæmpe thumbs up for manuel batterivarmer. Det kan jeg altså godt lide. Tak fordi du er kommet så langt i min vintertest af den her MG4, og i øvrigt også anskuelse af, hvorvidt den her bil har fortjent næsten at blive årets bil 2023 i Danmark. Jeg vil starte med at fremhæve 3 plusser og 3 minuser ved bilen. De 3 plusser er helt klart måden, den lader på, og et egentlig ret fint forbrug også på en lang tur. Og så er det noget, jeg ikke har været så meget omkring i videoen her. Den garanti, den her bil kommer med. Den kommer med 7 års garanti, som du kender fra for eksempel Kia eller 150.000 km. Det er jo sådan med en bil som den her, et relativt nyt mærke, selvom MG jo egentlig er gammelt, så er det her sådan en relativt ny type bil fra MG. Så er det jo en bil, som, altså, jeg kan ikke stå her og postulere, hvordan den her bil den vil holde i de næste 10 år. Men 7 års garanti, eller 150.000 km, hvad der måtte komme først, det er trods alt sådan en rimelig god mavefornemmelse at gå ind i et eventuelt køb af sådan en bil her med. Der er også 3 minuser, og den ene, det er helt klart infotainment-delen. Det er nok et forsøg på at minde lidt om en Tesla med meget få knapper. Det meste af funktionaliteten lagt ind i touchskærmen, det fungerer bare rigtig dårligt. Noget andet, det er assistentsystemerne. De er også noget under middel, og jeg har ikke rigtig haft ordentlig mulighed for at teste dem igennem, men det reagerer altså lidt spøjst, når det bliver en lille smule forvirret, og det er ikke fedt at køre med. Og så er der varmeapparatet. Ja,
Det er ikke sådan rigtig dårligt, fordi man kan bare skrue det op på 4-25 grader, så kan man godt nogenlunde holde varmen. Men jeg kunne godt drømme om her om vinteren, at det lige havde en lille bit smule mere kapao i sig. Til gengæld, så også som jeg nævner det i videoen, så er der masser af skud i både sædevarme og ratvarme, så det er super, super fedt. Og så er der den der lille knap, som jeg kalder den magiske knap, det der den manuelle opvarmning af batteriet. Det er faktisk noget, som jo mere jeg har gået og tænkt over det, og de gange jeg nu har kørt med det, der er jeg faktisk blevet rigtig begejstret for det, fordi det giver en lidt mere følelse af kontrol over bilen. Der er nogle biler, hvor man skal ind og rode lidt i en menu og lave en point of interest i navigationen. Og det er du fri for her. Der er det sådan lidt mere lige til at gå til, og hvis man for eksempel er lidt teknologiforskrækket, så er det måske lidt mere overskueligt bare at vide, at jeg skal bare lige tænde den der en halv time, før jeg skal lade for eksempel. Så jeg synes faktisk, at det er en mega fed funktion, som MG har bygget i de her biler. Og så er der prisen. Altså, det er nok best value for money lige nu, og det har helt klart også været med til at skubbe den her bil så langt frem, så den næsten blev årets bil. Jeg synes jo bare, at hvis man skal vælge årets bil, så skal man også vælge den bil, der ligesom giver oplevelsen af at køre bil noget mere. Og det synes jeg ikke så meget, den her bil den gør. Det er et rigtig godt og rigtig fornuftigt transportmiddel, som alt i alt bare giver dig en rigtig god pakke. Men i min bog, så er ID.Bussen den rigtige vinder. Den tilfører oplevelsen af at køre bil noget mere. Og ja, den koster ligesom 2 af de her biler. Men jeg synes, ID.Bussen er den bedre bil. Tak fordi du er kommet så langt i den her video. Hvis du ikke abonnerer på min kanal allerede, og du har lyst til at se blandt andet Audi e-tron GT, den nye Ioniq 5 og BZ4X, alle de her biler, sådan bare inden for de næste få uger, jamen så skal du tage og abonnere. Hvis ikke du allerede gør det, så kan du gøre det ved at trykke lige her, hvor jeg står med pistolfingre, og herover så anbefaler jeg dig en video, som du helt sikkert vil synes om. Tak fordi du er kommet så langt. Ha' det godt. Hej!